dag skal vi se nærmere på temaet Jorden og universet som en del af fysikfaget. Helt præcis skal vi se nærmere på de enorme afstande, der er at finde i vores solsystem. Vi tænker måske ikke over til dagligt, at Jorden er en del af et stort system af planeter, der kredser om vores stjerne Solen. Solen er egentlig bare en stjerne som tusinder andre, vi kan se på nattehimlen. Den er egentlig ikke særlig stor sammenlignet med mange andre stjerner, men den er meget større end Jorden, faktisk omkring 100 gange større. I mange solsystemer er der 2 stjerner, der cirkulerer om hinanden, så når vi i Star Wars ser, at der er 2 sole ved solnedgang, er det ikke så langt fra virkeligheden. Lyset fra solen er ca. 8 minutter undervejs, før det når Jorden. Det lyder måske ikke så meget, men lyset bevæger sig også med en hastighed af 300.000 km i sekundet. Så det lys, vi ser fra solen lige nu, det er faktisk 8 minutter gammelt. Hvis vi nu leger, at vi havde en sej rumbil, der kørte 130 km i timen non-stop, ville det tage 226 år at nå fra Jorden til solen. Inden da ville vi dog med sikkerhed brænde op, men lad os nu sige, at det var en mega sej bil. Solsystemet har i alt 8 planeter. Engang var der 9, men Pluto bliver ikke længere kaldt en planet. Derfor er der kun 8. 4 af disse planeter kalder man klippeplaneter. Lad os lige få en oversigt over dem. Tættest på solen finder man Merkur. Så kommer Venus. Herefter Jorden. Og til sidst Mars. De 4 klippeplaneter har en fast overflade i modsætning til de ydre planeter. De er tæt på solen, og nogle af dem kan blive utrolig varme, men også meget kolde, når de ikke rammes af sollys. Og nu til de 4 gasplaneter. Først Jupiter, så Saturn, derefter Uranus, og til sidst Neptun. Gasplaneterne er meget kolde, da de er langt væk fra solen. Gasplaneter har ingen fast overflade og består primært af gasarter. Afstandene mellem gasplaneterne er enorme. Det er nærmest umuligt at forstå. Hvis vi igen bruger vores superrumbil, der flyver med 130 km i timen, vil det tage, hold nu fast, 975 år at rejse fra Jupiter til Saturn. Lad os nu prøve at rejse fra Jupiter til Neptun. Med samme rejsemetode vil det her tage 5.600 år. Neptun er den yderste planet i solsystemet. Herude er der enormt koldt, og sollyset er meget svagt. Vi har nu set nogle eksempler på de afstande, der er i solsystemet. Det er tid til at prøve selv. Følg den guide, der kommer lige om lidt,